diskussion, det her. Det er jer, der bestemmer. Der er ikke tid til at diskutere. Det er jer, der bestemmer. Det er jer, der er lederen i dag. Det er også direktør. Dem, som han godt selv vil blive til. Se mikrofonen. Åh, for helvede. Action. Hey, det er jeg, der hvorfor interviewer du mig? Nå, nå jo, jeg laver den her, hvad den hedder, dokumentar om, hvordan dagen er i dag. Nå, så I går rundt af? Ja, det er ret godt. Hvordan var det? Det var selvfølgelig ikke særlig fedt at blive talt. Det er vigtigt at være roller, fordi hvis man for eksempel har brug for kridt til sine tavle, så så kan filmen ikke fortsætte. Så roller er sådan set blodårene i filmen. Jeg er lydmand. Hvad er du, Yusuf? Jeg er skuespiller hovedrolle. Er det ikke bare nice? Jo, Yusuf. Hvad er det hårdeste ved dit job, Yusuf? Det sværeste er nok at høre på, hvad instruktøren har at sige. Hun er en rigtig hård bassemand. Hun kan godt virke lidt sur en gang imellem. Være rigtig skrab. Hvordan er det at være skuespiller? Det er meget sjovt at være skuespiller. Hvad er det, der gør det ekstra sjovt? Det er sjovt ligesom at leve sig ind i det her, også med en anden rolle. Hvordan synes du, den her dag har været? Helt vildt sjovt. Og hvordan har din dag været? Det har været godt. Er det svært at være kameramand? Nogle gange. Hvad er det, der er svært ved det? Hej. Hej mor. Hej mor. Er der nogensinde nogen, der har talt grimt til dig? Ja, det er der. Og så bliver jeg ked af det. Hollywood. Er du dygtig? Er det fedt? Fedt. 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 Fedt.